Begynd med at markere det stykke jord, der skal omhegnes, ved først at anbringe hjørne- og slutstolperne. Marker derefter de steder, hvor de andre stolper skal være. Sørg for, at afstanden mellem stolperne er nogenlunde ens. Du kan udspænde en snor mellem hjørne og slutstolperne som hjælp til at trække en flot lige linje. Fastgør for mere fasthed støttestolper mod hjørne og slutstolperne, hvis jorden er ret løs. I fast jord er det tilstrækkeligt med nogle tykkere og længere stolper i hjørnerne og slutpunkterne. Rul hegnet ud og fastgør den første stav mod den første stolpe med rustfri skruer. Du skruer gennem staven i højde med stoltråden ind i stolpen. Spænd hegnet op ved den næste stolpe ved hjælp af en skovl og skru igen en stav fast til stolpen. Fortsæt sådan resten af rullen. Du kan let forbinde to ruller. Drej stoltrådene på den sidste stav løse og fjern staven. Fastgør stoltråden på den første stav i den nye rulle og drej det stramt fast med en trådtang. Klip trådene af. Vi ønsker dig held og lykke med opsætning af hegnet. Skulle du stadig have nogle spørgsmål, så bare kontakt os.